I snart år har hele verden været hævet af en coronaepidemi. Også i Europa har vi mærket coronaen temmelig hårdt. Mere end 15 millioner europæer er blevet smittet. Det var en epidemi, vi ikke var forberedt på. Og lige præcis her kan EU og Europa være med til at gøre en forskel. Vi skal i lyset af corona øge samarbejdet, således at hvis noget sådan skulle ske igen, så er vi rustet til at kan hjælpe hinanden. Selvom epidemien har raset, ja, så er det faktisk lykkedes de europæiske lande og fastholde og udbygge et stærkt samarbejde. Og det kan vi jo se i forbindelse med godkendelsen af Covid-19-vaccinen. Om lidt af millioner af borgere i Europa vaccineret for Covid-19, de svageste først. Venstre vil arbejde for, at vi fremadrettet får et beredskab mod kommende pandemier i Europa, således at vi bedst og sikrest og hurtigst kan sikre danske statsborgere, men også alle unionens statsborgere, mod en kommende pandemi.